Hvad er proceduren, når kommunen modtager en anmeldelse om socialt bedrageri? Anmeldelser sker oftest enten fordi man er i tvivl om eneydelse, om en person virkelig er enlig, eller omkring dobbeltindkomst, hvor man har et arbejde, sort eller hvidt, og så modtager sociale ydelser. Når vi modtager en anmeldelse, så sætter vi en række tiltag i gang. Vi vurderer som første punkt anmeldelsen. Er den relevant? Er der tale om en chikaneanmeldelse? For er der det, jamen så stopper den lige her. Så undersøger vi familie- og bopælsforhold. Vi indhenter relevante oplysninger fra interne samarbejdspartnere i kommunen og andre steder. Vi undersøger økonomi og formueforhold. Og når det så er gjort, jamen så afholder vi det, vi kalder en partshøring. Det kan være mundtligt eller skriftligt. Og en partshøring, det er altså en samtale eller i brev med den anmeldte for at få vedkommendes syn på den her anmeldelse. Derefter sender vi en agterskrivelse, og en agterskrivelse det er et brev, hvor vi skriver, hvad vi agter at afgøre denne her sag med, og det kan borgeren så også komme med bemærkninger til. Og endeligt så sender vi afgørelsen, og det gør vi altid skriftligt, og det gør vi med begrundelse, hvorfor vi har afgjort den sådan, med lovhenvisninger og med klagevejledninger. Lad os sige, at der er tale om socialt bedrageri, så er det afhængigt af sagens omfang, om den skal afgøres med et tilbagebetalingskrav og stop af ydelser. Det er det, vi kalder den civilretslige del. Hvis det er en grov sag, som er så grov, at vi føler, at der skal ske noget mere, jamen så melder vi den til politiet, og så kan sagen blive afgjort i retten. Og det er så det, der er den strafferetslige del.